So, hier haben wir DigiTV 1 Fyn. Det kan ende med, at farens lange, kolde ventetid har været spildt umage. Mathilde! Et friluftsmuseum eller sådan noget der, det er nok sådan, Fyn Bøen. Jeg tænker, vi vil egentlig gerne have, at han har aldrig også overtrækken. At det er opdateret, kan man sige, men det er også, at det er autentisk. Jeg kan se herfra. For at sidde i den her gamle industribygning og fortælle nogle historier i det helt store, brede format.